Hej og velkommen til. I dag vil jeg gerne præsentere min bullet journal. Jeg startede ud med at lave den her i januar, den 1. januar faktisk. Men jeg har simpelthen ikke haft overskud til at skulle filme for januar måned. Men nu har jeg brugt den godt og grundigt, så jeg tænker, at vi springer januar over, og så begynder vi at lave februar. Men inden da, så vil jeg godt lige vise, at inde i min bullet journal her, der har jeg lavet sådan en liste her med helligdage. Så jeg ved lige nøjagtigt, hvornår de forskellige helligdage er. Og det er jo ret godt, synes jeg, at man har sådan en. Så lige lavet sådan en velkommen til år 2020, et nyt kapitel. Jeg ved ikke, om vi måske ikke kan prøve at zoome lidt med ind. Det bliver for meget. Der. Og så har jeg simpelthen lavet min år oversigt her. Hvor det er, jeg har skrevet det hele her. Og der også. Og så har jeg lavet min mål for i år, jeg gerne vil. Jeg skal jo gerne tabe mig, og jeg vil gerne have noget mere selvtillid. Og jeg vil selvfølgelig gerne bede om nogle flere følger på YouTube. Eller bede om. Det kunne være hyggeligt at få nogle flere. Så ikke fordi jeg skal tikke og bede, men det kunne da være rart. Og så har jeg noget fokus her. For selve året. Så har jeg min planlægning her for året. Hvad der er, jeg skal undervise i. Noget scrap-hygge. Og at jeg skal til scrap-træf. Så mit vægttab. Det røde hav, det er så mine menstruationer. Og sådan her ser januar ud. Men vi springer januar over, fordi jeg har skrevet mange ting i den. Også personlige ting, så den springer vi over den her gang. Og jeg har lavet akkurat samme stil for februar her. Jeg sætter mig lige ned, fordi nu skal vi nemlig til at tegne sammen. Jeg har ikke lavet den, det vil sige, jeg har kun lige tegnet med blønstræ. Jeg ved ikke, om I kan se det. Kun lige lidt. Kun lidt. Nu skal vi se, om vi kan finde os ind på. Øjeblik. Jeg skal gerne kunne se, når der er, jeg filmer og sådan noget, når jeg sidder ned her. Jeg går lige på min... Det er der, tror jeg. Yes, vi har den der. Sådan her. Kan vi lige have den ind under her? Der. Jeg har simpelthen lavet til at starte med, at vi skal have en madplan. Så jeg skriver her madplan. Jeg ved ikke, om I kan se. Jeg rykker den altså lige en lille tand her, ikke? Så jeg bedre kan skrive. Og den her forbindelse, der laver jeg den her snyde. Med lettering. Jeg er ikke så god til at snakke, når jeg sidder og skriver. Så undskyld, hvis jeg ikke lige snakker så meget. Sådan der. Og den her gang har jeg valgt, at det så skulle være på dansk. Fordi jeg ved, at der er nogen af jer, der sidder og har lidt svært ved at komme lidt i gang med bullet journal. Nu er der nogen, der sidder og siger, hvad er en bullet journal? Jamen, en bullet journal, det er, at man samler på et sted alle de her for eksempel gule sedler, man sidder og laver. Jeg skal lige have en tår med en kaffe. 2 sekunder. Altså alle de der post-its og alt det der. Så kan man samle det hele her i. Det er også din kalender, og du kan skrive nogle idéer, hvis du har nogle idéer, og så videre, så videre, så videre. Og så tænker jeg her, vi laver lige sådan nogle... Det er sådan noget, jeg er blevet ret glad for. Jeg ved ikke, om I kan se det. Det kan I godt. Og så har jeg valgt ikke at bruge lineal. Og det har jeg valgt af den simple grund, at jeg kan godt lide, man kan se, at det er håndlavet. Og at det ikke er sådan en maskine. Altså, er der nogen, der kommer og spørger mig om
jeg vil lave en for dem. Klart, så laver det selvfølgelig med lineal og gør det pænt og sådan. Jeg tror, jeg er lige her. Jeg skal lige tegne et streg herop. Så kan I nok høre en masse larm i baggrunden. Det er min killing, der leger med min hund. Og den ene af dem blev træt. Sådan der, kan I se mig indenfor. Ja. Og så nedad her, der skriver vi så, den 1. februar er en lørdag. Så skriver lige dagen her. Nu går jeg ikke i detaljer med selve min madplan, men bare at jeg lige laver den op, så I kan se, hvordan det fungerer for mig. Men fordi det fungerer for mig, så er det ikke ens betydning, at det også fungerer for dig. Så I skal prøve at finde den måde, som I godt kan lide at gøre det på. Jeg kan lidt op her. Så først. Kan du holde op, skal? Så husk altid, at fordi jeg måske laver en ting, så det giver ens betydning med, at du også har lyst til det. Man skal jo ikke lave det ens med andre. Man kan godt sætte sit eget præg. Da jeg startede med Bullet Journal, der stjal jeg, eller lånte, eller hvad man kan sige, andre folks layout. Altså den måde, som de har sat det op på. Og jeg fandt hurtigt ud af, at det fungerede slet ikke for mig. Og husk nu, i februar måned, der er der 29 dage. Og det er vigtigt at få den med her. Og så skal jeg lige dreje lige ned her. Jeg laver lige en streg her, det kan jeg godt lide. At man lige deler sine uger op. Sådan der. Og jeg har lavet det med meget tynd blyantstreg, så jeg ved ikke, om I kan se det. Men det skal ikke noget. Nu kan jeg ikke se den her. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Her er. Det er bare den streg der. Nogle gange har jeg fået lavet lidt for mange streger, så ser det lidt uoverskueligt ud, når der man så sidder og skal gennemføre stregerne. Sådan. Og så kan man så vælge at skrive dagene her udenpå. Men det springer vi over. Og så laver vi lige sådan en streg ned her. Sobo, skal du lade Lucy være? Kan du overlægge dig, lille skærm? Lucy er min tæve. Hun er blevet steriliseret, så hun gider absolut ingenting. Men han har ikke, eller han er ikke blevet kastreret endnu. Men det overvejer jeg at få gjort. Fordi han er begyndt at dominere lidt for meget i hjemmet her. Og så er han begyndt at bide ud efter mig, når jeg skal skille ham ud. Eller når jeg skiller ham ud, eller. Så hvis det er, han har gjort et eller andet, så tager jeg jo fat i ham for at fjerne ham derfra, hvor han er, og skille ud. Og det kan han ikke lide, så der bider han mig. Han har gjort det 2 gange nu. Og jeg har sagt til mig selv, gør han det 1 gang til, eller hvis jeg tager nogle af hans ting igen, og han stadig bider, så må jeg snakke med dyrlægen, fordi det kan jeg ikke. Det kan jeg simpelthen ikke håndtere. Jeg skal ikke have en hund, der bider. Nå, så går vi herover. Nu er vi færdige med madplanen, så er det jo bare at fylde på, hvad det er, man gerne vil have. Og her der har jeg så lavet en livsstilsændring. Det vil sige, jeg er i gang med det der hedder 5-2 med fasedag. Altså jeg har 5 dage, hvor jeg spiser almindeligt, og 2 fasedag. Så jeg skriver lige her. Vi laver lige samme slags skrift som før. Så må jeg ikke gå ud den her. Det er min mobiltelefon, der ligger ved siden af. Som har en tæller på. Netop for, at jeg så kan
holde mig inde på tiden, så den ikke løber løbsk for mig. For det går jo ikke. Sådan der. Her kan I så også se, hvordan jeg laver selve snydeskriften her. Og snydeskrift er der, hvor det er, man laver mellemrum imellem, så man kan se, at man laver letteringen. Sådan der. Og her har jeg så også valgt lige at lave dem her. Sådan der. Så kan man tegne nogle prikker op, hvis man har lyst til det. Vi tager måske over den anden side her. Nu håber jeg, I kan se det hele af, hvad det er, jeg laver her. Sådan der. Og så skriver jeg lige herinde. Nu skriver jeg her bare med almindelig skrift. Face it. Og det der menes så her med min face day, det er at jeg skal følge min madplan herover, men når det er, jeg har min face day, så skal jeg spise hvad der er her på. Og så står der morgen her. Og der har jeg et glas vand her, jeg skal huske at drikke. Jeg kigger bare lidt en gang imellem. Og det her, det er min kaffe. At jeg må kun have en kop kaffe til morgenmad, frokost og aftensmad. Nu har jeg godt nok også skrevet det på mellemmåltiderne, men det er fordi, jeg er i gang med at skære ned på det. Og så... skriver jeg her mellem måltid. Der kan forekomme nogle fejl i skriften, fordi jeg er ordblind. Gør lige sådan her, så ved vi det kaffe. Og så kan man altså lave det der blot. Pjæsar! Kom! Han har fundet ud af, at han stjæler en hundemad. Og så leger han med den, og så får så til sidst at spise den. Det er ikke så godt. Men han kan simpelthen ikke stoppe med det. Jeg ved ikke hvorfor. Og du har min kaffekop sådan her. Sådan der. Nu tegner jeg det bare. Det hele her. Og igen i mellemmåltid. Der fik jeg pukket lidt med. Det er lidt meget her. Det gør ikke noget. Sådan der, og så aftensmad. Sådan der, og så... igen.
den der. Sådan. Og nu tænker jeg, det er mange måltider. Men min morgenmad, det består for eksempel af en halv skive rugbrød og en banan. Eller en halv skive rugbrød og et æg. Min mellemmåltid, det er så for eksempel, hvis jeg nu spiser æg herop, så spiser jeg bare en banan, altså en halv banan hertil, til min mellemmåltid. Og så spiser jeg den anden halvdel ved den anden mellemmåltid her. Og her der spiser jeg så en runde med rugbrød, med enten en dåse makrel, uden noget på, eller en dåse tun, eller hvad det nu kan være. Og hvis jeg nu har fået æg fra morgenstunden, så spiser jeg måske også et halvt æg eller et æg til frokost. Og aftensmaden, det består så af noget kogt kylling med en lille smule kogt ris. Nogle gange så bliver det lidt stegt ris, eller stegt, hvad hedder det, spaghetti. På en tør pande selvfølgelig. Og ellers så bliver det en lille klat smør. Og så nogle grøntsager til. Så det bliver ligesom en slags wok. Og det varierer jeg sådan, så det så kan, en anden dag kan så være en skål salat med tun eller kylling eller whatsoever, ikke? Og mellemmåltid der, hvis jeg stadig føler, at jeg er sulten inde i maven, så kan jeg lige tage en lille håndfuld mandler og en lille håndfuld rosiner. Og det kan jeg også gøre i de andre mellemmåltider her. Fordi man må højst få 500 kalorier på en hel dag. Så det vil sige, det skal jeg jo have spredt ud på alle de her mange dage, eller tidspunkter. Og det er vigtigt for mig, at jeg får netop alt det her, fordi jeg har et problem, på grund af, at jeg tager noget medicin, der gør, at jeg tager på hele tiden. Så uanset hvordan jeg prøver at tage mig, så tager jeg på igen, og jeg tager mig og tager på igen. Så derfor bliver jeg nødt til at lægge det ud over en hel dag, for jeg netop får alle de her måltider, jeg skal have. Fordi også med mit medicin og sådan, ikke? Sådan der. Og så skriver jeg det så bare ellers ned, hvad det er, jeg spiser, og hvorfor, og hvordan det er blevet. Jeg skal lige have en tår med en kaffe her. Sådan der. Så kommer vi her. Vi rykker lige lidt igen. Sådan der. Og jeg træner lige det her op igen. Jeg kan rigtig godt lide det her... den her måde her, jeg har lavet min bullet journal på. Jeg har prøvet med forskellige temaer. Og mange gange, når jeg så får lavet et tema, så tænker jeg bare, ej, det blev sgu ikke særlig godt. Det blev grimt, det der, så det gider jeg ikke. Og så har jeg så været med at bruge min bullet journal. Og det var ikke så godt. Men jeg blev ret glad for det her. Jeg lavede det her design her sidste år. Og jeg blev super glad for det. Og alle, der var med til min bullet journal undervisning, blev også helt vild med det. Så de fik en lille kopi af hvordan jeg havde lavet det op. For eksempel med den her... kan vi lige finde... Hvor står den her? Den der. Det var der nogen, der fik et billede af. Så ja, eller en kopi. Og her, der kan du også vælge, hvis der, du lige skal noget rigtig vigtigt, lige skrive det herude på forsiden. Altså lige lave en rund ring med noget rødt, for eksempel. Fordi det er jo det, der fanger øjet. Det er det røde, på grund af, at jeg kun kører i ens farver, ikke? Men det gjorde jeg jo så ikke her i januar her. Der er så kørt i blå. Men jeg vil prøve at se, om jeg kan prøve at holde det lidt mere neutralt. Så jeg beholder det bare i den her farve her. Nå, det her, det er så min undervisning. Min side her. Og undervisning, det skal forstås med, at jeg laver noget undervisning herhjemme i mit hjem. For folk, der er rigtig interesseret i mixmedia. Og jeg har et kursus her den... den 8. Og så igen til april. Alt sammen kan du finde inde i min gruppe, der hedder Palsgrab, ligesom YouTube-kanalen her. Oh,
Og der kan man også tilmelde sig, eller så kan man bare skrive en privat besked til mig, hvis det er inde på Facebook. Jeg hedder Pia Annelise Hansen. Jeg har også en side, der hedder Palace Grab, så der er mange muligheder på for at finde mig og fange mig på og alt muligt. Så ja, jeg vil i den her undervisning. Og den første undervisning, jeg laver, det er med potteriring. Jeg lavede den på YouTube her for et år siden. Men folk vil rigtig gerne lære det. Så det skal de da have lov til. Så jeg sætter materialer til og sådan. Så det er rigtig godt. Under VIS. N. Kan vi den her med her? Lille G. Sådan. Og så skriver jeg så, hvem der deltager, osv. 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 Jeg gjorde det også med min sidste års undervisning, så ja. Men det vil jeg heller ikke skrive ind her, fordi det er lidt mere private ting og sager, sådan, ja, ikke? Og herover igen, jeg laver mit, og nu glemmer jeg at lave streng, men det gør ikke noget. Det kan jeg altid selv lave på et andet tidspunkt. Og igen laver jeg mit tema her. Kinesisk inspireret, hvis man kan kalde det sådan. Sådan der. Vi laver den også herover. Sådan der. Kan jeg se, der blev det lidt skævt, men det gør jeg ikke spor. Jeg tager det ikke så tungt. Og det er som en englepost. Og englepost betyder, at når det er, at der er nogen, der sender mig en hilsen, hvad enten det er nogle materialer, eller et postkort, eller bare et brev, eller et eller andet i den dur, så skriver jeg det ind her, hvem det er, og så en gang om måneden, så trækker jeg simpelthen lod om, hvem der er månedens engel. Det gjorde jeg også sidste år, men ikke i december, fordi der havde jeg så mange ting med kalender og alt muligt. Jeg lavede en masse konkurrencer der, så der sprang vi den lige over. Men vi begynder igen nu her. Og så får man selvfølgelig en præmie af mig. Som tak for, at man har tænkt på mig. Jeg synes, det er simpelthen så hyggeligt at modtage breve fra jer og ting og ja, det hele. Jeg synes bare, det er så spændende og sjovt. Og så har jeg jo lige lavet den, at når der er, jeg modtager noget post fremover, så vil jeg lave en video med det. Med det, som jeg har fået. Sådan så I kan se, at jeg faktisk bruger tingene. Og det ikke bare ligger og ligger. Sådan der. Hovedet, tryk ind igennem. Pyt. Sådan der. Englepost. Og herover, der har jeg så min YouTube. Jeg lige skal skrive det med det samme her. Og min YouTube, der går jeg ind og skriver, hvilke ting jeg sætter op på min YouTube. For eksempel i dag, der kan jeg så skrive datoen. Altså nu er det fra sidste måned af, ikke? Så det er jo februar nu. Så for eksempel den 27. januar, der lavede jeg en YouTube-kanal omkring min bullet journal. Og det skriver jeg så ind under det, jeg har inde bagved her i januar, eller fra januar. Som sagt, den her, den er jo før februar. Så ja, jeg prøver at holde så meget styr på tingene, hvad det er, hvad jeg laver og så videre. I må lige have mig undskyld. Jeg kan høre, at min killing laver noget, han ikke må.
Sådan der. Undskyld mange gange. Men så vil jeg prøve at holde lidt mere styr på tingene. Hvad det er, der bliver lavet, og hvorfor der bliver lavet, sådan, så man ikke får lavet en gennemganger hele tiden. Og med min YouTube, der er jeg begyndt at lave det sådan. Eller jeg er ikke startet op på det endnu, men det skal være ting, som man har i sit hjem allerede. Det, som man kalder stash. Brug dine materialer, i stedet for at gå ud og købe nye. Nu er der rigtig mange, der laver en masse lækre og vidunderlige ting af materialer osv. Men jeg fandt ud af i sidste år, at det var en dyr fornøjelse. YouTube. Yes. At man skulle holde sig ajour med det hele og nye ting osv. osv. Og det siger min pengepunkt ikke ja tak til mere, desværre. Så det bliver med, at jeg bruger, hvad der er, og hvad jeg har. Og de ting, som jeg nu får af jer. Og så sidder jeg og hygger med det. Også fordi jeg godt vil vise jer, at man godt kan bruge alle mulige ting til alt muligt, i stedet for kun til én speciel ting. For eksempel et stempel. Et stempel er mange ting jo. Det kan du bruge til at stemple ovenpå noget. Du kan bruge det som en tekst eller whatsoever. Men du kan også bruge det som baggrunden og alt muligt. Og det er det, som vi skal ind og arbejde med. Nå, inde på YouTube, der er det sådan, der laver jeg også konkurrencer. Også det, der kommer ind i min gruppe. Eller ikke gruppe, men min gruppe. Og der vil jeg gerne have, at jeg også lige har styr på, hvilke konkurrencer jeg har. Hvornår bliver de udgivet, og hvem vinder. Undskyld, jeg skulle lige have min tomme kaffe her. Og det synes jeg er en god ting, at man lige holder sig ajour med sin egen konkurrence. Fordi jeg har prøvet, at jeg var i gang med en konkurrence, men jeg glemte alt om den, indtil der var en, der nævnte, hvad havde du ikke en konkurrence i gang? Og det var flot for mig. Nej, hvor fik jeg røde ører. Det var virkelig, virkelig pinligt for mig. Og det ønsker jeg ikke igen. Og lige nu, der har vi jo nogle konkurrencer i gang. Den ene, det er Doodle the Day. Jeg sætter simpelthen op med, hvad det er, vi skal tegne hver eneste dag i måneden. Og så er der et skema med månederne, som man så kan printe ud, hvis man har lyst til det. Og en gang om måneden, der trækker jeg så lod om dem, som der har deltaget. Så ja, om du så laver det hele forud, og viser det bare sidst på måneden, eller du laver én ting hver dag, og viser det. Det er helt op til jer, hvordan I vil gøre det. I skal ikke høre noget for, at I måske gør det forud eller noget. Men man skal bare selvfølgelig ikke gøre det bagud. Hvis man kan sige det sådan. Altså, når det er, vi kommer til den første. Og det skal faktisk være post, og så skynde sig hurtigt at male det hele. Det er jo ikke det, der var helt planen, men okay, ja. Det bestemmer I selv. Så længe det bare bliver postet her, når jeg trækker lod, så er jeg faktisk ligeglad. Der er ikke så mange regler her. Nu laver min killing noget igen, kan jeg høre. Han har optaget, hvor hans mad står. Det vil han gerne have hele tiden. Men det får han ikke. Nu håber jeg, at jeg staver det her rigtigt. Kongen. Jeg har skrevet det i forvejen, så jeg håber, det er rigtigt, det jeg har skrevet. Jeg kan ikke huske det. Jeg tror, det er sådan her, det staves. K-O-N-K-O-R-R-E.
en ålesrør. Så se. I konkurrence, sådan der. Nu ligner det, det er også godt nok et se, men pyt. Nå, vi bladrer videre. Her der har jeg så nogle gøremål. Der skriver jeg lige ned her. Der skriver jeg datoen igen. Fra den 1. til den 29. Og jeg laver også drejerne der igen. Sådan der. Jeg rykker den lige her, og så skriver vi. Så er der bare en streg op igennem her, fordi der er ikke noget ø i den engelske udgave, og der man laver lettering. Det er den måde, man laver det på, jo. Det er den engelske udgave. Ej, han laver ballader derude, kan jeg høre. Gør mål. Så bagefter, vi skal så alle de her blyantstreger ud. Som sagt, så har jeg lavet blyantstreger. Sådan, så det hele er der. Inden jeg tager min tus. Eller min skrivepind, som jeg har her. Den her er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er Artline Drawing System 0,05. Og den har, eller den er water-based. Og så er den ACID-fri pigment ink. Jeg synes, den er rigtig, rigtig god, og jeg har købt den ned i... Og den her forresten fået af Heidi i fødselsdagsgave. Men jeg plejer at købe dem hos min lokale legetøjsforretning, som ligger hernede. Og den legetøjsforretning har også skriveting, og de har posthus, og ja, men altså, hvad de ikke har dernede. Det er super godt. Jeg elsker at gå ned og lure, hvad hun har dernede. Hun har altid så mange sjove ting. Nå, og så her. Nu vender jeg den lige om, så I kan se her. Der skriver jeg så her for eksempel 5-2. Og hvorfor jeg skriver 5-2, det er fordi, jeg vil godt gå ind og se, om jeg har holdt den de dage, som jeg nu har her. Og så skriver jeg tøj. Det er mit vasketøj. Og bad, det er, hvornår jeg bader min hunde. Og sengetøj, det er, jeg bare skal skifte sengetøj. Så har jeg en tøjvask igen. Det må så være en opvask, den her. Det må være opvask, ja. Og opvasken, det er simpelthen for at se, hvor mange gange jeg kører den her opvaskemaskine igennem på en måned, så jeg kan nogenlunde regne ud, hvor meget vand jeg så bruger i alt, ikke? Som en YouTube. Sådan der. Og så har jeg skrevet håndklæder. Det er, hvornår jeg skifter håndklæder. Og kattebark. Det er så, jeg kan holde ajour med, hvornår jeg har ordnet kattebakke. Og så skriver vi her badeværelse. Det er rengøring.
Og køkken, det er også rengøring. Og min stue, det er med at tørre støv af og sådan. Og tegne. Det er fordi, jeg startede på det der tegnekursus, der er det vigtigt, at man holder ajour med, hvornår man har trænet og så videre. Og her skal der være kreativ. Og den er ikke helt tydelig, jeg kan se. Så hvad den blev nu. Mere kræer. Og så min gåtur. Sådan der. Og så laver vi lige sådan en her. Streg ned igennem her. Hvad vi skal lige starte fra bunden af her. Så jeg ikke får tværet alt det, jeg lige har lavet ud. Sådan der. Lige så vi inden for det her med. Sådan der. Godt. Og så har jeg herovre. Jeg vil lige have styr på det her. Sådan der. Der står der så nye idéer. Det vil sige, at jeg lige får en eller anden god idé, så er det bare lige med at få det skrevet ned med det samme. Jeg bliver lige nødt til at gå ud og stoppe om 2 sekunder. Så nye idéer her. I må altså undskylde, jeg sådan render, men når man har en killing, så bliver man nødt til at være efter den. Fordi ellers løber det bare løbsk her. Så man kan få zoom ind her igen. Den er altså lidt utydelig. Det må I altså undskylde. Sådan der. Hov, jeg glemte lige at lave den her. Og det er ikke altid, jeg lige laver nede i bunden også. Det er sådan lidt forskelligt. Det gør jo ikke noget, man varierer lidt om, hvordan man gør tingene her. Sådan der, og der skal vi selvfølgelig også have dem her. Og der plejer jeg også at lave dem nede i bunden, men jeg har ikke tegnet det den her gang. Sådan der. Sådan. Så mine nye idéer. Og her kommer vi så til ugerne her. Her der har vi fra den 3. til den 9. Og det er uge 6. Og her er det den 10. til den 16. uge 7,
Sådan der. Så står der også februar her. Sådan der. Det er lidt svært at skrive sådan for afstand. Sådan der. Og så har jeg lavet kasserne her. Jeg vil lige hele vejen ned her. Pjævser, kan du så stoppe det der, du? Hva? Kom her. Kom. Pjævser, kom her. Han plejer at komme, når jeg kalder. Nu ser jeg, Pjævser. Kom. Vi kan også lige tegne den her. Jeg må nok hellere proppe det ned i en spand igen. Jeg plejer at have det ned i sådan en stor, grå spand. Men jeg går så tit ind i den og slår mine ben. Det gør så ondt, så jeg har prøvet at tage dem ud. For at se, om det så hjælp. Men nu må vi se. Det ser desværre nok ud til, at vi bliver nødt til igen. Og hvorfor jeg lægger sådan min hånd oveni, det er simpelthen bare for at holde fast på selve papiret, så det ikke ligger kugle rundt her. Så vender jeg den lige om her. Som I nok kan se, så er jeg ikke så god til at tegne helt lige streger her. Men det gør ikke noget. Det er heldigvis bare min bullet journal, så det gør ikke noget. Og det er jo det, jeg synes, der er fedt. Laver man nu en fejl eller et eller andet, jamen så blad videre til den næste side, så går det nok. Til at starte med, der rev jeg jo hver eneste side, jeg har lavet fejl. Så der måtte jeg jo lave om og lave om og lave om. Og så er det jo klart, så mister man hurtigt interessen i det. Det er jo ikke det, der er meningen. Det, der er meningen i det, er, at man godt gider. Og man så fortsætter med tingene, sådan som man gerne vil have det. Eller måske, hvis man så bliver ved med at være utilfreds, jamen så prøv at lave et andet layout, eller prøv at lave noget andet. Ligesom her, der kan I prøve at se her. Jeg kan prøve at se, om jeg kan finde en af mine sidste sider her. Det her. Og jeg kan lige se her. Der er ikke skrevet så meget her. Der har jeg lavet det sådan, så det er nedad. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Der står det så nedad. Og her, der laver jeg det så den anden vej. Kan I se det? Nu vil jeg prøve at se, om det fungerer bedre for mig, det her. Og ellers er det jo bare at prøve sig frem med nogle forskellige layouts. Men jeg er det heldigvis ikke. Og her der har jeg bare lavet den sådan her. Sådan der. Sådan der. Og vi skal lige fortsætte her. Og det er så det, jeg også gør på de sidste uge her. Det behøver jeg jo ikke at sidde og vise her jo. Bare lige for at vise dem her. Det er jo fint nok.
Jeg laver også bulldyrning for min mand, fordi der er noget med hans køretid og køreviletid og pauser og alt sådan noget ræs der. Det hele skal jo overholdes. Og det er så den måde, han føler, at det er den bedste måde at gøre det på. Så, sådan er det for ham. Så han får skam også en bulldyrning. Sidst var det faktisk ham, der havde guldudgaven. Nu er det mig. Det skulle forestille at være special edition, men man kan købe dem hele tiden. Så jeg ved ikke, hvor meget special edition det er. Sådan der. Sådan, og så laver vi lige her. Sådan der. Sådan der. Og så her. Det skriver jeg så om mandag. Eller MAN bare. Sådan der. Tirsdag. Også lige hernede, når nu vi er lige i gang her. Så vender jeg den om igen. Her. Og så skriver jeg datoerne her. Ja, der er pjævs. Sådan der. Og det samme laver jeg så også de næste par uger her. Og så slutter jeg her med marts måned dertil. Så vi kan lige prøve at gennemgå den her. Sådan der, så vi har februar her. Lad os se her. Der. Vi har madplan, vi har livsstilsændring, vi har undervisning, vi har englepost, vi har YouTube, konkurrencer, mine gøremål og nye idéer, og så mine uger. Det var det. Så ved I, hvordan jeg har lavet min bullet journal for februar måned. Så hvis I har lyst til at hoppe ud i det, jamen spørg endelig løs, hvis der er spørgsmål eller man lige vil have et godt råd eller noget, fordi jeg har da en del bøger, man kan kigge i. Så vil jeg bare ønske dig en rigtig dejlig dag, og vi ses derude. Pas på jer selv. Hej hej!